Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. Woo, woo, woo. And I'm feeling good. Det kan også bare være lige meget. Du kan jo bare prøve igen. Ej, for helvede. Det er jo det, der kan være lige meget. Jeg tror lige... Tror du helt ærligt ikke, du skulle få nogen til at kigge på det der? Det er ikke noget. Jeg kan faktisk ikke mærke det længere. Nej, men det skulle da pisse alvorligt. Du er godt klar over, at du kunne være død nu. Det var heller ikke for at slå mig selv ihjel. Jeg må bare væk. Fra dem. De... Du forstår det sgu heller ikke. Ask, du ved, at du kan snakke med mig om alting. Jeg er din ven. Du kender godt Fie. Kvindens veje er uransagelige. Hun eller de har ligesom en evne til at suge al mening ud af mit liv. Når jeg er sammen med dem, er det som om, vi bliver tømt. Jeg overgår ikke at være sammen med dem mere. Jeg overgår ikke at være i nærheden af dem mere. Kan du så ikke bare lade være? Det er sgu svært. Jeg ser den samme tendens i alle jer sammen med lige for tiden. Selv dig. Tag nu for eksempel i går. Der var du her. Du var her der i går, var du ikke? Nej. Hun havde endnu en gang slæbt mig med herned sammen med dem. Hej. Hej. Nå, gå lige op hen over strings. Hvad så, jeg skal have det bedre? Spørg mig igen i morgen. Hvad skete der egentlig i tirsdags? Asger fortalte, at han ikke kunne se nogen mening i at blive siddende, så han rejste sig op, og så faldt han bare. Ja, du skulle altid være lidt for glad for de våde varer, jeg siger. Det giver ikke nogen mening at blive siddende, fordi I ligesom nu, der skøjter hen over tilværelsen, jeres nemme og ligegyldige løsninger, og I nægter konsekvent at prøve at forstå det. Hvordan kan I holde jer selv ud? Der er altså ikke noget galt i at lade godt være godt. Ej, Ask, har du det helt godt? Det er lige meget, om jeg har det godt. Det, der er vigtigt, er, hvad der skete, og hvorfor det skete. Du kan ikke bare undskylde med en så kortsigtet forklaring. Hvorfor skulle vores kortsigtede forklaringer, som du kalder det, ikke være nok? Jamen, hvis svaret det ligger lige for næsen af dig, hvorfor skulle du så risikere at lede efter det et andet sted?
Carpe diem for helvede. Ja. Det skulle da fantastisk bare at leve. Hvis bare det var så nemt. Hvis I ikke stiller spørgsmål, så er det fordi, I ikke tør. Livet er utroligt trygt, når det er nemt. Og det er da også bare det, jeg gerne vil have. Jeg vil ind til kernen, ind til trygheden. Jeg vil forstå, hvad det egentlig er. Tag det til mig. Jeg vil ikke bare være passiv modtager. Hvis du bliver nødt til at trække dig væk fra det hele på den her måde, så skulle da klart, at du bliver modtager. Vi er deltagere. Og det indebærer altså, at vi bliver nødt til at følge med strømmen. Ask, kan du ikke bare forstå, at vi har det godt? At du har det godt? Kan du ikke bare lade det være ved det? Her. Drik nu din sunrise. Jeg går lige op i baren. Nå. Vi må også hellere drikke ud og så komme videre. Må jeg bede om en øl? Og så skal du dit håndled over med en kniv. Ja. Yeah. Tænk nok, du var her. Det er ingenting, det går nok. Hej, jamen, jeg har noget førstehjælp ude i bilen. Kom. Hej, du. Det er jo ikke, fordi vi ikke kan lide dig. Du er bare lidt svær at holde styr på. Kom nu her. Du må virkelig undskylde det i går. Det var jo ikke meningen, at vi skulle komme så langt ud. Jeg ville jo bare... Ja. Det kan også bare være lige meget. Jeg forstår ikke mere nu, end jeg gjorde før. Tak. Hvor er Ask? Hvad fanden skete der? Jamen, jeg har fandme aldrig hørt spontane graviditeter. Er det her normalt? Hvad? Fødsel? Jeg kan mærke et eller andet. Hun føder! Sæt farten op! Sæt dig dog! Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in the sea.